Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller med Saki. Og det er sådan en usynlighedsglitch. Vi spiller lidt med normale games, inden for vi sådan begyndte også sådan at prøve lidt. Men det er sådan noget med, at hvis man hopper ned i en skraldespand eller en høstak, og man så smadrer den samtidig med, at man hopper ind i den, så bliver man usynlig. Man kan bare ikke, man kan ikke bevæge sig, ligesom hvis man sidder i hide-up. Men man skraldespanden er væk, eller høstakken, eller hvad det er, og så sidder man der, og folk kan ikke se en. Og det gik... Vi blev enige om, at det var en halv succes. Det er I for at se i videoen her. Yes. I min gang, kode køn ind i itemshoppen. Hashtag ad, hashtag, jeg har kapsler på. Hashtag epic partner, hashtag alt muligt. Det skal jeg jo bare sige nu. Ikke for. Det skal jeg. Og så i dag, der spiller jeg simpelthen med nogle juleskins. Det er sådan, jeg i går, der skrev jeg, hvilke skins skulle jeg begynde at bruge. Og der var rigtig mange, der sagde juleskins. Så jeg sad et par stykker på randoms, så bruger jeg dem lidt. Og så var der mange, der sagde Wonder, og Fish Sticks, og Aura, hvordan sådan, fanden siger man det. Men det må blive en anden gang. Ja. Men I får også nogle klip af de her games. Ja, ish. Goddag. Jeg tøjer noget lidt der. Ja, det er det faktisk. Igen, det er ikke særlig jule, det er det, jeg synes jeg ikke. Nej, men jeg holder stadig, jeg nægter at holde jule i det her spil, før der er sne på mappet. Nej, jeg gør det ikke, kønne. Jeg er julet. Jeg siger her, og så venter jeg på, at det bliver jul. Så sidder jeg her også, og så sidder vi her og venter. Så må det snart blive jul. Hvad er det her? Fortnite, Star Wars, The Rise, Skywalker. Ja, jeg lader mig dårligt. Ja, det gør jeg også, der holder Joyner slutter sig. Ja, der kommer det ikke, der sker. Og jeg kan være Mads. Hvad? Okay, han er voldsomt. Okay, jeg stod og kiggede på ham, for jeg tænkte, han var venlig. Det var han ikke. Han er rigtig bot, men han laser. Help us. Joink. Wow. Han har en ven. Han kommer op. Han er ikke mere skjold. Okay. Tak. Han har bare den der bandage, kun den der til. Det er min apulis. Nå, fuck, jeg blev i ryggen. Jeg har et HP. Ja, jeg blev læset. Oh my god. Ja, men er der 100 HP? Nope. Kom igen, min ven. Her må du gerne ældre den sammen det. Du lige har den klar. Det er jo... Forkert knap. Forkert knap. Skide godt. Ja, så kan det sgu være lige meget. Ja, mit kort det er jo... Ja, det går du sgu have det også. Oh, fucking rute. Ja. Se, nu har du 100 match. Det er smart, det her. Ja, det er det. Ja, det er næsten... Nej, halvdelen af dig, men jeg er mere HP end dig. Hvor ligger de? Der. Ligger der. Go. Kæft, det er kjolisk, det her. Gav en heal diamonds. Det er faktisk smart. Så kan I spise en flom. Ja, hvis vi vinder det her game, så er der en anden game. Det er det kratty man historie. Ja, det er det altså. Det er en rejse. Det er en rejse. H.C. Andersen would be proud. Det er ramt ikke, fuck. Satan. Jeg hopper lige af, tror jeg. De skaffer lidt match her før match. Det her game, vi vinder en heal off. Det bliver skide godt, det her. Det gør vi, altså vi er bare klar. Vi har, du 4 floppers? Jeg har 4 floppers, ja. Okay. Den bare gemmer mig. Han er ikke set nu. Okay, kom med. Er der dækket noget? Bord. Nej, jeg sidder sådan. Jeg hørte nogle løb. Boys. Eller var det en bildning? Nej, måske. Vi kan sidde der. Nå, der sidder en her! Fuck ja. Satan. Jeg er ret 70. Jeg er sikker, at jeg har steps. Rammer med 70 med en bing på Big Pump. Det er også lidt uheldigt. Jeg vil meget gerne bruge den der PG-mo i dig. Oh shit. Skid. Ja. Wait! Big pump! Det er godt, din skader lidt mere end min gør. Så sidder vi der og venter. Træls. Og kæft, det er en rejse! Ja, en rejse! Ej, så er det ikke langt nok. Helt nok. Oh, ja! Yeah. Ja, wait! Jørgen giver ham ned i skraldespanden. Nej, han ligger ikke her i skraldespanden, nej, mand. Jeg troede lige... Og den anden headshot, så er der ikke noget forbi. Harpunet? Så er han og harpunet også.
Smag min harpun. Han er også nok. Er I mere? Okay, han fik mig. Har du egentlig prøvet det der med at være usynlig nu? Nej, men det er så godt. Det er sådan noget med, at man skal skyde sådan en høstak ned, og så... Hvad? Det skal vi næsten også lige prøve. Ja. Ja. Hvor er det ikke, hvad jeg skudt fra? Hvor... Henden fra midten af. Wait, what? Nå, han sidder... Nå, der var der også en. Okay. Nok her. Ja, det er værre med den her pun der. Det er sammen med farligt. Jeg tager ham lige herinde i sikkerhed, og så han død der. Nevermind. Det er så ikke, jeg er næsten usynlig nu. Hvad har du gjort? Jeg sidder til bords. Ja, hører han sniper. Hvad? Godt snipet, mate! Så blev I stille, eller hvad? Jeg blev bare ikke registreret. Han finder mig aldrig. Det er registreret. Han headshotter mig. Kønne! Hjælp! Ej, det tror jeg ikke, du får lov til, det der. One pump pump, der er to. Hvad er ham? Det er så simpelthen mig, du lige hiver hen på den anden side, det er jo. Altså for mig, han var lige ude på mig, hvordan fanden ramte jeg dig, det forstår jeg ikke. Hvad er den hånden inde i pladsen? Ja, og der er også en kise ned under her. Kan jeg komme ned til den, uden at dø? Åh, nej. Og der er vand under, det... Åh oh, ja, okay. Så er vi Gucci. Men det her hop, kan man det? Det kan man ikke, vel? Nej. Og man skal smadre her. Det er irriterende. Nej, man kan godt, hvis du har jumping fatigue, tror jeg godt, du kan. Nej. Nå, nej, det er... Ja, ja sådan en over det, tror jeg ikke, man kan. Minish. Jeg glemte at hoppe. Så jeg landede ikke i vandet helt. Nej. Tror ikke, man... Jeg er i vandet. Det tror jeg ikke, man kan det der. Jeg tror, man rammer... Ja, der er også et bål derovre, hvis jeg... Jamen, det er det. Ja, jeg tror ikke, du kan det der. Jeg tror, at du hammer hovedet i loftet, når du hopper. Kan du sige, jeg tror ikke, du kan det der en gang til, ikke? Så kommer jeg tror ikke, du kan det der. Ja, altså, det jeg skal kraftigt bevise, der skal jeg. Vi dør i zonen nu. Det var. Så kan det da være lige meget. Jeg er nødvendig en, der var. Bøster ham. Åh, oh, shit. Han er begivet bare igen, tror jeg. Han ramte 105. Oh. Gold trooper. Der er to mand. Nej, han er okay, en god pump. Oh. 5. 4. 3. 2. 1. Nej! Nej! What? Jeg står og loadede det! Dommer! Det ja, kan vi få vare på den That's der? That's the biggest game! Ja, det synes jeg altså også. Den havde du, den der. Jo, rigtig jeg havde vist det, hvis vi... Don't! Han har ikke sin teammate med et forhold. Dang it! Det er sådan, at rejsen starter. Det er jo ramme min fod. Gør det, kunde. Er ikke med et HP? Hvordan er han ikke død ham der? Nej, hvad? Han har et HP. Tak. Min, ja. Ja. Nej. Ja. Redningsmand. Det, ja. Hvad er det, du skal sige? Jeg er sådan lidt over lidt chokeret over egen præcision der, umiddelbart. Jeg forstår ikke, hvordan han overlever, og hvordan jeg dør, men det er jo, hvad det er. Han er ramt 75. Han er nok død. Nice. Et harpunet. En, der skyder et eller andet i ryggen. Tror jeg. Han er harpunet. Han er smidt død. Nej, yes. Helvede. Så headshotter han mig. Jeg kan bare ikke have nogen mats. Han er bare skændet. Jeg kan lide det. Jeg troede ikke, han var så tæt på mig. Jeg regnede med, ja. Satans. En nok. Jeg skyder bare lidt med en harpoon, jeg ved ikke lige. Du ramte mig. Nå, undskyld. Død. Nå, okay. Det, ja. Jeg ramte noget. Jo, måske bare lidt. Ja, men det er jo faktisk bedre end ingenting. Jeg fik et blank på, men jeg ramte om 60 skjold. En nok. Nice. Et headshot, mate. Skal jeg jo kigge den her vej, og så... Ja.
Fuck! Har du mækket? Nej! Jeg går hen og henter et mækket. Dang it! Satan! Ja, ja det er! Nej! Okay, det reloader du nok ikke hurtigt nok. Kan jeg, kan jeg ramme den her høstak her? Der kommer noget vand, hvis der. Pis! Okay. Oh. Ej, det var tæt, det var tæt på. Det var mig, han vil gerne først med hårdere. Han vil gerne have det kill. Han fandt mig. Ja, ja. Skider. Hvor var der to minis og splitter skud. Okay. Hvor var der også 103. Er der en skrænsvand derinde? Nej, der er ingen. Det kan være, der er sådan en toiletskab. Virker de? De virker nok ikke på samme måde. Toiletskab, skider. Bare gå ind i skabet og skidt. Det er smart. Altså, det er tageligt at holde os ud i zonen. Vi prøver at holde nogle andre ud i zonen. Ja, det er ja, lidt. Så fuck, I er begge to på mig. Okay, jeg så kun den ene. Oh my god. Ja, det er måske lidt karma, at det er... Ja. Nå, nej, den ene hænger nok. Det er nok ham i stormen. Det var et godt pusdrenge. Godt lavet. Ja, yeah, er det ikke smart. Ja, han døde igen der. So smart. Og så ser vi den anden. Han så står og racer. Hvor meget liv? Det kan man ikke se, meget liv han har. Han er 26. So smart. Hvad fanden laver de? Jeg flanker lidt, tror jeg. Ej, men det er det, tror jeg, der er så meget liv. Og så mange træer i vejen. Okay, så har man så... Kønne, din flank, den tager uendelig lang tid. Ja, men det... Okay. Ham, den ene har ikke noget skjold. Nej, der er nogen, der skyder sniper for dem også, et andet hold. Ingen har knocked. Det var nok ham. Ham, den har heller ikke noget skjold. Nå, den ene er 1 HP. Ham, den er en lille sucker skin. Han er knocked. Så er der en clone. Åben mig. Oh yeah! Bare fucked op igennem. Oh yeah! Der redder han mig faktisk. Ja, det er lækkert. Tak af det, ser vi. Gør lige sådan her, bare lige for en serie skyld. Fordi ja. Jamen, det gik en, mig en uge, fordi vi stod den her, så stod han nu i zonen og ressede, og så blev han sniper. Skal vi skyde af Mathis? Yes. Han er nok. Okay. Den han prøver bare at læse mig. Don't do it. Han løber ned under mig. Han er skældet, kalder han død. Han er dead. Very nice. Så er der tre gutter tilbage. Du kan spise den. De står ikke for meget. Okay, det var måske ikke den smarte idé. Jeg spiser ham der, men han... Ej, både nu, lad min busk! Fuck! Ja, det er lort. Jeg kommer og bygge på den lige om en sekund. Oh my god, hvordan kan du se mig derfra? Ja, det forstår jeg heller ikke helt. Holy shit. Oh god, du. Hvad blev han ikke ramt af den der? Det lignede ikke. Jeg er også nødt til at se den trailer derinde. Jamen var det ikke bare en grøn skærm, hvor der stod, hey, nu er vi live. Og så, eller det er vi tager live den 14. Og så var det. Der skete ikke noget andet ved den gør der. Det synes jeg ikke er særlig hype sagt, det der gør. Nej, undskyld. Men apropos der. Hype, der kommer nok andet Star Wars skins, kunne man forestille sig. Oh. Fordi, det læste... Lysvær pickaxe! Ja, det håber jeg lidt. Fordi, ja, men må det så ikke blive sådan en duel, hvor der så er et lysvær i hver hånd? Nej, det håber jeg fandme ikke. Fordi hvordan skal man holde et lysvær med begge hænder? Sådan, det skal, man ikke, man skal bare have den i en hånd. Okay, så skal de lave sådan en ny model. Man skal bare pick-dick den. Ja. Men fordi... Jeg kommer altså til at lande ind i hus. Nej, det gør ikke, når man lander her. Fordi det der Stormwalker, hvad fanden hedder det? Stormtroopers ting der. Det er jo del af et sæt. Og det kan jo ikke være en del af et sæt, hvis det ikke er mere end én ting. Og det er smart sagt. Så der må jo komme et eller andet andet. Det er fandme big brain. Ja, det er det altså. Nej, men han er med ham den anden der. Ja, og ham den anden er forholdsvis nu. Let's go. Good as a gotcha. Lo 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 lo. Smadrer lige busken. Lo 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 lo. Men first time for everything. Kan ikke sådan, man siger. Ja, han har skjold. Jeg kan ikke se ham. Han har ramt 60 skjold. Han er inde i min box. Han er død. Nice.
Det kan kun være den samme, altså. Det kan ikke være, at vi kan begge to komme derned i, kan vi? Nej. Der er nogen, der prøver at spise det. Er du syg? Jeg er synlig før, okay, tror jeg. Ej, du har backbling på. Jeg kan nej, se, det er løgn. Jeg kan se dit backbling. Det er krat af med løgn. Ej, det er en rookie mistake. Det er det altså. Det vil jeg ikke nemlig vide. Du har backbling. Ja. Jo, det er mig, han går, så tror jeg. Nej. Wait, nej. Han bokser mig. Nej. Det er en gamer, man, tror jeg. Okay, jeg har, jeg har fundet ham op. Nej, hvordan døde han ikke? Fordem så det der. Jeg bliver snipet en eller anden third party sniper, løj, så det er fedt. Hvad havde jeg da set? Jeg har ikke nogen match heller. Ej, det er jo heldigt. Jeg har fundet ham der op til mig, og så shotgun han ham bare lige i hovedet. Jeg forstår ikke, hvordan han ikke døde fordem, hvis det så her godt ud, det der. Men, jeg tror han landede op på noget. Jeg ved faktisk ikke helt. Jeg er ikke helt sikker. Han var helt andet på jorden. Han fløj sådan hele vejen forbi. Nå! Okay, så er jeg ikke... Det er så herfedt ud på min vinkel af, men det var bare lidt, når han ikke blev nok. Så skal du lyde af backbling af, jo. Skal du ikke? Nå, oj. Lige match. Men han troede bare, det var en bug ham der. Han gik direkte ind og kiggede på min orb, og så bare tog videre. Jamen, det kan være, det han tænkte. Nej, men det er måske fedt at have det. Nu skal vi have et eller andet... Hvad sådan, er det sådan en bait backbling eller andet mønt? En guldmønt, tænker jeg for. Ja, ja, ja. Hvorfor er der en guldmønt lige der? Det kunne også godt ligne sådan noget. Det er de hate af en mønt. Hvorfor har han... Kom og kig! Og så op ad... Fæler han min pumps. Ja, ja, det er lige meget. Hold da kæft, han er flot ham her. Åh, der er to af dem! Jeg tror, vi taber det her game, Sakke. Men jeg ikke ser, at det er default på min skærm. Nå, det er ham der med 80'er-håret og overskægget. Åh. Vi skal snakke om... Det er stolen, så ham der den anden, han har tabt. Han har ikke en stol. Nå, ja, det kan du sgu... Ja, så er det. Jeg troede, det var en sådan intervention omkring mit forbrug af V-Box. Ja, det kan godt være, at det lige skal skrue lidt ned for det, måske. Ej, mit navn er kønnet sidste måned. Der er 100.000 vis af dollars. Jeg havde også hele. Og bare mors kreditkort, der bare... Det brugte sig. Svip, svip, svip. Ej, så mit forhold til min mor i dag, det er ikke så godt, som det har været. Fordi jeg købte alt for mange V-Box. Det er simpelthen rigtig lidt. Nu skal du vaske op de næste 40 år. det er skide godt. Den lame. Helt markeret. Han er nok en, ja. Jeg går bare lige ud og kvinder. Der er noget af de her fem andre. Wait. Nok en her også. Full dead. Ja, det er mere. Der er i hvert fald mere her. Okay. Hey, kommer der. Han er low. Nice. Knocked. And then us. Nice. Hvor høj skal han være op? Er det lige meget? Minimum 3. Men det kunne jeg ikke for højt op, fordi hvis der er, jeg kommer lige til at skyde min for tidlig. Så tager man for damage. Ja, det gjorde jeg der. Jeg er et af det, du skyder op for. Okay, ja. Go. Dang it! Ja, prøv lige en mini. Nu man kan snipe. Det er en nok. Det er en laser. Han er ved. Heat it! Er det fedt at have to RPG'er, eller hvad? Det er skihammerne godt. Han er død, han er. Ja, der er ikke nogen respawn med en eller anden. Nej, det er godt. Jeg ved ikke, om du er... Det er godt, hvad det er en mod en mod en. Oh. Det synes jeg godt, at kunne ramme det der. Big teammates! Der reporter er der lige for en sikkerheds skyld. Jamen, det er måske en god idé. Han har stadig en RPG, ham der. Han kan ikke lide. Wait. Han får flere match med mig. Ja! Yeah. Ej, der var jeg lidt fanget dernede. Jeg tror ikke, det er det, men det var... Hvor var det fucking min timing? Det er også, om man lader en altså, ramt hver eller ej. Jeg tror også, det er lige meget. Jeg tror ikke, folk rigtig tænker over den. Ja, det er jo synlig nu. Så... Men det er måske, fordi jeg hoppede ned i den. Den anden gang, der lå jeg med faldet. Ja, min mønt er her ikke. What? Scammet. Big scam. Okay, vent, så dropper jeg lige. To minis, du. Det er nu lige bare en billfight. Nej, nu kan jeg ikke... Du står for en skyrace. Jamen, kan jeg ikke engang hoppe ned, kan jeg? Nå, ja, han ramte af vejen. Ja. Yeah. Åh, helvede.
Sådan. Oh. Yes. Det ligner bare en lille bælf. Rigtig akavet og mærkelig bælffight, det der. Det er skide godt. Det ligner et rigtig dårligt forsøg på Skybase. Altså, der er ikke nogen... Nu synes jeg ikke, vi skal pege fingre her. Ja, hvis nu gør sådan på listen her. Smider det et stykke træ, et stykke brick. Måske lige... Et enkelt lager. De kan jo ikke se, hvor mange det er, når de er på angangstand. Så jeg smider bare en af hver. Og så en... Sådan der. Og så en sniper. Så ligner det nogen, der bare hopper ned og døder for dem. Nej, de løber ned til farmen. Mates, når de fighter. Ah. Jeg har første plads. Kæmpe gode pladser til den fight her. Ja, jeg kan ikke se så meget af den, må jeg indrømme. Oh. Der er en død storm. Kobbeldæk. Sig det ikke, kobbeldæk. Skide godt. Not kobbeldæk. Oh no. Du bliver færdig med deres fight. Okay. Kobbeldæk er lige bundet. Keep back. Man fisker man sådan ned i vandet og bare hopper rundt. Der er en lige ved mig. Ja, gratis loot, mate. Ui. Han tænker slet ikke over det. Nej. Han ser mere ud. Skal jeg hoppe ud på ham? Så hopper du også ud og beamer ham. Okay. Klar? Ja. Yeet. Hvad så, mate? Dang it. Det var ikke så meget beam. Det var et, simpelthen 32 damage tag der. Ja, men jeg har ikke ramt ham, så. Han drikker det skjold der, du gav ham. Nå, ja, det er selvfølgelig ikke. Det vil han gerne. Han er ramt lidt. Jeg kan ikke get it. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan heller ikke ramme. Oh my god, det var ved at være rigtig fint det der. Kan jeg lige få det big shield igen? Mange tak. Det virker rigtig godt, hvis det bare kan ramme. Jeg mistede også utrolig mange skud. Altså, simpelthen bort fra at vi overhovedet kunne ramme, så var det jo en succes. Synes jeg. Ja. Altså, vi var sneaking. Ved det virker. De kan ikke se os. Nej. Og mit backbang var også væk. Så det forstår jeg ikke, hvorfor man kunne se det andet. Det kan være, det følte sådan en... Det sad ikke fast til kroppen. En skaldet. Min shotgun, jeg rammer en penge. Han nok. Det var rigtig, jeg havde det der. Oh my god, han skaldede mig med. Jeg sidder på en zipliner bare, så... Jeg tænder. Ej, man vil meget gerne ind i en box, man ved jeg nu. Hvad er jo fanden af den der? Han er løbet. Det er det her. Ja, det er okay, så godt drik bare mig så. Prøv lige at få et bimse internet. Det er sådan en kæmpe FPS-flex, ikke? Jo. Det er ret med det kobbeldæk, der ødelægger det for os. Nej, ikke kobbeldæk. Der er flopper her. Fanden har 9 metal, og så ikke noget af det andet. What? Okay, en base, det har fået bygget af nøsten. Det var det. Det sad fast på zipline. Det er kobbeldæk, det der. Det er det. Han er ej over, han døde i stormen. Det er mig med en, der bare bygger sådan en fake hit. Der får han lige fake hit mig om mig. Jeg kan jo læse. Jeg er nok død her. Jeg sidder i et træ. Jeg kan ikke komme ned, og han kæmpe laser med ham derovre side. Det er rigtig godt bruge nogle kills her. Ja, de er bare high ground der. Det er en pink gold trooper. Han har ramt 110. Get sniped. Jeg ved ikke, hvor jeg er skudt fra. Han er med igen. Vi bliver spredt på igen. Han er skaldet hernede. Han er ikke mere skjold hernede. Ja, her er vi bare. Det er kobbeldæk! For helvede! Selvfølgelig er det kobbeldæk. Han kunne drikke skjold. Ja, du skal vente med flop også. Please! Kobbeldæk han døde. Kobbeldæk døde. Det kunne goldtrooperen tilbage. Let's absolutely go, mate! Aldrig har jeg lagget så meget i hele mit liv! Ej, det var forfærdeligt. Men, det er vigtigste af det hele. Vi slog kobbeldæk. Vi tabte ikke til kobbeldæk. Det følte det ham. Hvorfor skulle det ikke være ham? Hvordan kunne jeg nogensinde være tvivl? Det er ham, det er. Get fucked. Skal jeg lige lave den? Bare lige fordi det er dig, så Så vil jeg snipe lidt med, men det er worth it. Jeg ved det godt. Fuck, du hader lige at se det. Det
har du sgu lidt. Jeg er på taget. Måske. Ja, der kommer to. Åh, oh, fuck. What the fuck? Come on, mig. Er ikke match til det her. Ja, han er ikke noget skjørn. Okay, så er der en lige hovedet på mig. En nok. Ej, glem match. Oh, hit it! God mini til dig her. Færdig. Den havde jeg ikke troet klar. Nej, jeg troede faktisk ikke. En ramt tre skjørn. En sniper. En død. Best time der. Oh my god, han må for helvede, jeg har fucking laser til det i hvert fald. Fucking shit, man. Jeg har minis. Ikke minis, jeg har hvad hedder de andre der floppers. Oh, okay, what the heck? Ja, dobbeltinget også lige mig. Det er L2. Jeg har ikke nogen mere. Very much so. Han død. Oh, my god. Altså, ja, bitch. Der er minis her. Prøv at komme til den anden her. Ja, men det er dem på båden. Nej. Nå, okay, shit. Yeah. Jeg har nu skubbet en, men jeg er bare pakket i siden. Oh my god. Panda Andy. Ej, der var lige pludselig 3-4 hold, der gerne ville fight. Der er på huset. Der er en nok en op på huset. Den er nok. Der er lidt fucked her. Ja, det er også. Han har skjort. Famas er nok bare det værste. Han har 1 HP i den ene. Ja, oh my god. Han har også 15. Oh, jeg havde en pistol, en sniper, en RPG og en Famas. Vi har så spat lupper. Ja, det er altså det er forfærdeligt. Hvordan rammer den der mig? Oh, hvordan rammer de der ned? Oh my god. What the fuck? Jeg havde nades. Nogle af de her bare, de giver ingen mening, når der kommer et andet hold på dem også nu. Nice. Og på en stor fisk, big bird. Yes. Skud. Thank you, daddy. Du går daddy. That's you. Kom man, rest nu om det. Ah, 20 HP. Nice. Run. Comings. Du er det, der jeg skyder. Hvor skal jeg stå ind her? Ja, lige over her. Wow, kønne. Det er nok det værste, jeg lige nogensinde ser. Det er faktisk... Det er faktisk... Tysh. Jesus. Okay. Står du over den nu? Det er ikke her, så du kan ikke ender mig. Ja, jeg står... Nej. Fuck. Altså, på min skærm, der ligner, at du overhovedet ikke kan stå over den. Altså, på min skærm, der står jeg lige over den. Jeg hopper ind. Jeg hopper ind. Oh, shit. Hold fucking hell. Ah, for skjold ham her. What the fuck, at der skal være så mange mennesker? Ja. Yeah. Der er noget, der ramt. Han sætter sig nok ind i en bus. Ah, han læser her. Vi kan komme ned og miste det, der er en skraldspand, altså. Okay. Jeg kan bare få snipe på en af dem, så var fisker. Gør det. Så kan jeg, hvis det er, de bokser op, så kan jeg... Nok en. Pernille! Sådan. Fortsat den der, Pernille. Du skal da ikke stå der, ufisk. Det er sammen, Farl. Det ved jeg. Nej, kom. Det mener du ikke, der det her. Go. Jo, fra den bokser. Go. Ikke sniper. Der var lige en... Ja. Der var også nogen for salg af. Jeg tror, vi skal løbe. De andre, der skyder, er det en, der skyder. Oh my god, så er der en anden bag mig i zone og snart. Okay, er det en fucking joke, så? Ja. Ja. Vi må ikke, Saki. Folk kan ikke få noget at rotere det spil, kunne du? Nope, jeg er død i zonen. Ham der har 3 bomber. Ja. Og en sniper. Sidste kunde, og nu tager vi den. Nu er det ikke for sjov. Nu looter vi ikke op midt i en by for... Altså, nu kunde. Ja. Det er rigtig uheldigt, det der sker i det game der. Det synes jeg også. Ingen af os dør nu. Okay. Vi går ind i den høstak. Inden
det er, at vi bliver fanget i en eller anden dum fight. Ish, let's do that. Vi får zonen. Vi er fucking shit der på en eller anden. Fordi vi lige har en gold sniper som bait. Nej, gold scar som bait. Okay. Jeg kan mærke, du ikke tror på det, Kvind. Okay, jo. Guldskaren tror jeg måske, det er lidt for meget. Altså, så er det lidt for mange ting på en gang. Men det andet, jo. Lilla skar. Okay, det kan jeg gå med til. Ja. Hvad får vi ud af første keys, Kvind? Sniper. Lilla skar. Nå, det var det, jeg sagde. Jeg fik en grøn SMG. Jeg kunne faktisk godt høre på det, at det var noget godt, jeg tænkte. Det plejer at være noget dårligt, men det er rent nok. Kønne, I need help. Kom over. Min nade. Han bokser sig ind til mig. Han bokser sig ind til min nade. Bag. Jamen, han skyder bag dig. Ja. Ja, jeg er det der. Ja. Let's go! This is the one. Det er lige, lige en lille smule skud. Ja, shotgun skud. Folker. Oh, der kommer en. Hvad gør vi så? Okay, han er ikke set. Vi jumper, hvis det er, begynder. Eller hvad gør vi? Hvis det begynder at bygge ind på... Nå, okay, de løber videre. Ja. Ja, ja. Let's go. Nej! Nej, kom ud! Han kommer ud. Nej, hvor vi bad. Vi er så bad. Jeg flipper mere. Han er ikke galet. Luk, kom og se, han flipper. Nej, så kommer Mandy. Det er nok det værste, at du udtaler, at vi ikke engang blevet big box. Vi er to mennesker. Ja, man kan rundt, han ikke blev trappet. Han satte en cone med det samme. Han var virkelig hurtigt at sætte en cone. Nej, det var min cone. Var din cone? Oh. Ja, jeg sad for, at han ikke skulle sætte en stær. Ej, det var heldigt. Arh, det var sgu ellers. Du ved, Kønne. Det er en halv succes. Hvis vi nu, okay. Alle boys, der sidder og ser med. Forestil jer lige, vi hopper ud, vi trapper om den ene. Så trapper vi sgu sammen den anden. Ja. Så 360 no skubber vi lige de fem sidste. Ja, ja, så vi, ja, vinder vi med 47 kills og... Kæft, det er GG, Kønne. Peace, I'm out. Jamen, du ved, der er også noget godt nogle gange i at fejle. Ja, yeah, true. Det betyder, at man kan gøre det bedre i morgen, hvis ikke kommer noget sne. Det er det.